Jeg står hernede ved Kruså grænseovergang. Og her ved Kruså, der har man kontrol, en skærpet kontrol med hensyn til dem, der kører over grænsen. Det er fra Tyskland til Danmark. Den anden vej er der stort set ikke kontrol. Og der var måske nogen seere, der ville sidde og sige, jamen var det ikke lige så nødvendigt at få en kontroller, når man kører ud af landet. Det har man altså ikke på nuværende tidspunkt, så det vil sige, at er der nogen, der er kommet over og har et eller andet kriminelt foretagende, jamen så kan de bare stille og roligt køre mod syd igen, uden at det bliver kontrolleret. Men som seerne måske kan se i baggrunden, så foregår det herover kontrollen, og vi vil prøve at tage over og snakke med nogle af dem, der er fra Udlændingsstyrelsen. Det, som vi blandt andet vil, det er at vise jer, hvor meget kontrol er det reelt. Om de så laver noget ekstra, fordi vi er der fra tv, det ved jeg ikke, men det må vi så se. Vi går derover. Vi er så gået herover til kontrolstedet, og I kan se, bilerne de kører sådan jævnligt, stille og roligt forbi. Det er sådan, at politiet selv siger, at de har en næse for, hvem det er, der skal ses efter i sømmene. Når der kommer busser, vi har lige oplevet en bus også, der kom forbi, jamen så går de ind der og tjekker dem, der sidder derinde. Spørger, om der er nogen, der vil søge opholdstilladelse eller asyl i Danmark. Og er det ikke det, så hvis alt er i orden, så får de så lov til at køre videre. Men som I ser i baggrunden, så er det altså en stille og rolig strøm over grænsen her. Og det forløber sådan, at der stort set ikke er nogen ventetid. Nu ser vi så her en bus, der kommer igen, som jeg lige talte om, og der vil I se, der vil de normalt gå ind og kontrollere, om der er nogen, der søger asyl i Danmark. Må vi lige snakke med Jesper om det her med grænsekontrol? Det er ikke noget alvorligt sådan. Jeg går lige det over så. Mit navn er Jens Jacobsen. Jens Jacobsen, hvad siger du til alt den her kontrol? Glider det fint, eller hvordan synes du, er det irriterende? Eller hvad er din mening om det? Det er overhovedet ikke irriterende. Jeg håber bare, at det bliver ved med det. Du vil måske have skærpet yderligere? Ja, det trænger vi til. Hvad så? Du vil ikke have bom op, og du vil ikke have sådan en væg op, ligesom i Sovjet eller sådan noget? Nej, så vidt skal vi ikke gå, eller hvad? Nej, det her det er så fint, som det kan være. Helt bestemt. Men de kører jo jævnligt over, hvis I får lov til at fortsætte osv. Er det meget kontrol reelt? Hvordan fornemmer I? Det fornemmer vi ikke. Nej. Men altså, det giver en vis respekt. At de bare står, at vi ved, de står her. Og som betjentene siger, de har en næse for, om der er nogen, der er helt ved siden af, eller om der er nogle fornuftige mennesker i, der kører. Det er så fint. Ja. Alt det er så fint. Det skal de bare blive ved med. Held og lykke og god tur. Jo, tak for det. Moin. Tak. Moin. Renate, du bor hernede i Kruså. Hvordan er det, synes du, med den her kontrol? Er det noget, der generer jer, der bor her? Overhovedet ikke. Det synes jeg faktisk ikke, det gør. Og det går jo rimelig hurtigt.
Men jeg skulle lige til at sige, er der meget kontrol? Jamen, det ved jeg ikke. Måske er det, når de ser, man er dansk eller hvad, så, jamen, så kontrollerer de vel ikke. Ikke? Jeg har lige været nede i Østrig, og der står tyskerne jo og kontrollerer rigtig meget. Dem, der kører ud af Østrig. Og der holdt vi simpelthen i kø en halv time for at komme ud af Østrig. Det synes jeg selvfølgelig er lidt generende. Det er irriterende, når det her går det glat. Nordisk kan vi sige, det er en hverdag også, vi er her. Ja, ja. En torsdag, ikke? Så det er måske værre i weekender. Det synes jeg ikke, det har været. Altså, der har været lidt kø. Ej, det har været meget begrænset. Og jeg har også været over Padborg et par gange. Jeg synes ikke, det har været noget betydning. Så du synes måske, det skal være permanent, den her kontrol? Altså for min skyld er det ikke noget problem. Det har jeg jo været vant til altid, jo selvfølgelig bare ikke de sidste år. Så jeg synes, at det er okay, at de får lidt styr på det. Så jeg tænker bare, at tyskerne de behøver jo ikke vrøvle så galt, når de selv står dernede og kontrollerer så meget. Nej, men det er sjovt. Det er jo ingen kontrol, når man kører den anden vej. Nej, det er det ikke. Så det vil sige, at de kriminelle, der kommer ind i landet, de kan faktisk stille og roligt køre ud af landet igen med 20 koster og så videre. Det må de kunne. Det må de jo kunne, ja, ja. Jo. For de kontrollerer jo heller ikke, når du kører ind i Østrig. Jo. Så, ja. Held og lykke. Ja. Og god dag til dig. Tak for det, du var med. Ja, hej. Ved politiets udlændingekontrolafdeling i Padborg fik vi en snak med vicepolitikommissær Palle Linné fra Syd- og Sønderjyllands Politi. Palle Linné, nu har vi været ned og besøge grænseovergangen ved Kruså og skal videre til Padborg her. Hvordan vurderer du som talsmand for situationen her? Er det en speciel, altså det vi kan høre ved mange af dem, der kører over, de siger, at det er stort set ikke sådan en rigtig kontrol. Det er jo selvfølgelig ikke noget, det partipolitiske, du kan gå ind i. Men er det en større kontrol, end det har været i lang tid? Ja, men det siger sig selv, når det er indførelse af midlertidig grænsekontrol, så er det en større kontrol. Og vi har de tre faste overgange og de større overgange, hvor vi står hele tiden. Og så er resten af overgangen på de der cirka 70 km, inklusive stationer og færger, så der kører vi stikprøvevis hele tiden også. Nu kan vi så høre i hvert fald i medierne og fra dine kolleger også, at man har taget en del sådan, når de kører over grænsen. Der er nogen, der spørger af dem, det vi har talt med, hvorfor man ikke har kontrol til den anden side. Det kan du så selvfølgelig ikke svare på, men det kunne jo godt være, at du har hørt kollegerne og så videre, der måske synes, at det ville være relevant. Der var sågar en, der sagde, at de kan godt komme ind i landet, men når de kører ud igen, der er ingen kontrol med dem, så de kan køre med, hvad de skal ud af landet. Nej, det har vi ikke nogen mening om, for det er jo politisk. Og, altså det, vi laver, det er grænsekontrol ind i Danmark for at finde de folk, som skulle rejse ind og så ikke have lovlig ophold i Danmark, så vi kan sende dem retur. Det, vi kan se, det er, for eksempel kommer der busser og sådan noget, så går man ind i bussen, og så spørger man vel, hvad spørger man om der? Nej, man kontrollerer papirerne, når man går ind i busserne. Og der er jo ganske almindelige rejsende, som dig og mig, som har fast ophold i Danmark. Og dem rører man jo ikke ved, og så andre, dem kontrollerer man så, og så en gang imellem ryger der nogen ud og bliver sendt tilbage. Er det så også sådan, at man spørger, om de søger asyl i Danmark og så videre? Jamen det har vi jo gjort lige fra starten af den 6. september, ja, at man spørger selvfølgelig dem, som ikke har lovligt ophold i Danmark, om de søger asyl. Ja. Det er der så nogen indimellem, der gør. Og så kan vi se, vores kanal ligger faktisk i den gamle politistation i Åbenrå, og vi kan se ved fængslet der kommer jævnligt mange biler, politibiler der med udenlands baggrund, som så køres videre vel til Sandholm eller andre steder i Danmark. Ja, asylansøgerne, de bliver jo kørt direkte herfra og så videre til Sandholm. Ja. Men det kan være illegale, som har overnattet, ja, som vi så skal herned igen og har sendt tilbage til Tyskland. Eller menneskesmuglere, ja, kan det jo også være, som skal i retten eller behandles videre. Men når man tænker på jeres arbejdsmiljø, så går det hele glat. Altså, der er ikke noget sådan, at man fornemmer, at man hører så meget om, at der ikke er nok politifolk osv., der skal uddannes flere med en 2-årig uddannelse nu osv. Det er vel et eller andet sted et stort pres på jer politifolk, er det ikke det? Jo, men det er det jo. Men nu er vi jo så heldige, at Rigspolitiet de jo fordeler jo byrden ud over. For det meste er det fynske og de fra Fyn og Jylland. De politikreds, der er her, som kommer ned og hjælper os i den her situation her. Så altså, det kører faktisk fint. Så er de her en periode, så rejser de igen, og så kommer der så nogle nye. Så, det er Fyn og Jylland? Ja, det er det, og så har vi nogle enkelte fra Sjælland også. Ja, ja, ja.
Tak skal du have. Held og lykke fremover med jo, det. Tak. Velbekomme. TV Alt besøgte også grænsen i Padborg. Tak for. Velbekomme. Tak. Hej.